og genhøre den, eller måske sende den til nogle af ens medinstruktører, eller nogle af de instruktører, som man tænker, der ikke lige kunne være med i aften. Det vil også være sådan, at I får de PowerPoints, som jeg har lavet her, og når vi kommer lidt længere ind i webinaret, så vil det også være sådan, at der er nogle af dem, der er lidt mere teksttunge, og det er egentlig for, at I har endnu mere hands-out til, når vi er færdige. Det overordnede mål med det her webinar, det er at give jer et indblik i tumlingsvømning 1-4 år, og give jer en forståelse af børnenes vandudvikling. Så er det også at give nogle gode øvelser og temaleje, og også give inspiration til, hvordan du nemt i din undervisning kan differentiere øvelserne og aktiviteterne, sådan at du kan tilgodese alle og få alle med i din undervisning. Så vil det også være sådan, at der er nogle konkrete aktiviteter, hvor vi også prøver at sætte fokus på, hvordan kan vi tænke forældrene med ind i legen, og hvordan vil vi egentlig gerne have, at forældrene de bliver aktive i legen, sådan at vi får et større samspil mellem barn og forældre, og på den måde kan gøre det endnu sjovere og mere lærerigt for børnene at være til stede. Så lidt vis på billedet der, det er nogle af de ting, som vi springer ud i løbet af den kommende times tid. Lidt om, hvem jeg er. Jeg hedder Anne Bomberg og er underviser på DGI Svømnings Baby- og Tumlinguddannelser og underviser også på andre instruktøruddannelser. I kan se mig i action her på PowerPoint-præsentationen. Det øverste billede, der kan I se, hvor meget jeg er gået med ind i aktiviteten, hvor meget jeg har levet med ind i det, og deler faktisk den begejstring, som barnet har. I kan ikke se det, men han er helt vildt stolt af at hænge her i et par fingre. Det andet eksempel er et, hvor jeg er gået med ind i legen, og der har vi et barn, der ligger i en akvorm og svømmer der, og har en kæmpe begejstring, det her med selv at skal ud og fange boldene. Jeg er med drengen rundt og svømme, det er ikke noget, han gør alene, og jeg så bare sådan står og kigger efterfølgende. Begge eksempler kan være noget af det, vi gerne vil have i spil med mor og far, når de er i vandet med børnene, fordi der har de virkelig rig mulighed for den del af det. Ellers så har jeg undervist i baby- og tumlingsvømning i så mange år, at jeg allerede har haft en deltager på en hjælpeinstruktøruddannelse, som jeg havde i tidernes morgen på en af mine første babyhold. Det var kort om, hvem jeg var, og jeg er også lidt nysgerrig på, hvem I er. Og herude i chatten til venstre må I meget gerne lige skrive, hvor mange år I har undervist børn i alderen 1-4 år i svømning. Så grib gerne lige til tasterne, så får vi sammen lidt en fornemmelse af, hvem det er, der er samlet her i aften. Ja, og det vil være sådan, at der er inspiration til alle, både hvis man er en ny instruktør, og også hvis man er en mere erfaren instruktør. Og her vil det være lidt forskelligt, hvad I hver især tager med herfra, men der er i hvert fald tænkt nye tanker og idéer ind i selve oplægget. Ja, og ellers så kunne jeg også godt tænke mig at få en fornemmelse af, hvor mange medlemmer I har i jeres svømmeklub, for lige at få et billede af den del af det. Det må I gerne også skrive i chatten her til venstre. Ja, vi dribler lige så stille videre til det, som er agendaen med det her webinar. Og det vi kommer ind på, det er lidt omkring tumlingsvømning. Hvad er det for en størrelse? Noget omkring barnets vandudvikling. Så er der et par generelle gode råd til, hvordan kan vi engagere forældrene i vandet. Så belyser vi lidt zonen for nærmeste udvikling, fordi det er en
tilgang, der kan hjælpe os med at tilgodese alle børn i undervisning. Så kommer der nogle konkrete aktiviteter, trin for trin, og også hvor der bliver et fokus på, hvordan er den aktive forældre, eller hvad er det, forældrene skal gøre i de enkelte aktiviteter. Og så kommer der et par eksempler på nogle temalege, hvor vi skal lidt ud i en fantasi sammen, og det kommer vi lidt mere ind på. Så til sidst vil der være opsamling, afrunding og spørgsmål. Det vil være sådan, at selve oplægget var omkring 50-55 minutter, og I vil have mulighed for at kunne stille spørgsmål af generel karakter undervejs i chatten, som vi allerede lige så stille har fået i brug. Og ellers så vil det også være sådan, at der er mulighed for at stille spørgsmål efter webinaret også, hvor I har mulighed for at komme i spil. Ser vi på, hvad tumlingesvømning er for en størrelse, så er det leg og bevægelse i vand for børn i alderen 1-4 år og deres forældre. Og i leg og bevægelse, der ligger både det, at det kan være dyk, det kan være sangleje, det kan være temaleje, fantasi og meget mere. Og det er sådan, at tumlingesvømning er en aktivitet for børn og forældre, en fælles aktivitet, hvor undervisningen er rettet mod forældrene, og det samme med vejledning. Og det er der, hvor vi har en vigtig opgave som instruktør. Selve aktiviteterne, de er tilrettelagt via leg, som barnet ikke skal lære, men simpelthen ikke kan undgå at lære en masse af. Og den her med, at barnet ikke skal lære det, der i ligger også, at tumlingsvømningen skal være et frirum. Det skal ikke være et sted, hvor vi skal præstere, men vi har selvfølgelig en opgave i at få alle med, sådan at legen og nysgerrigheden, den kommer frem, og at børnene på den måde lærer en masse. Så er der også stor forskel på, om et barn er 1 år eller 4 år, og det kommer også til at få en indflydelse på forældrens rolle, når forældrene er i vand, men faktisk også på den måde, som vi kommunikerer og skal tænke forældrene ind i undervisningen. Og det viser lidt med den her pil, som I kan se nu her, at jo ældre børnene bliver, jamen jo mere kommunikationen, når vi skal sådan forklare og formidle en aktivitet, kommer over og foregår på barnets præmisser, eksempelvis her, hvor barnet er i fuld optaget af noget, og så kan der være nogle beskeder, vi også skal huske at give til forældrene. Det er sådan lidt overordnet, og vi kommer til at gøre det endnu mere konkret her i løbet af webinaret. Men sagt lidt på en anden måde, så når vi underviser i tumlingesvømning, jamen så er der en kommunikationstrekant med tre parter, der er i spil. Der er os som instruktør, og så har vi både en forældre i vandet og en barn i vandet. Og når vi kommunikerer, så betyder det at skabe fælles forståelse. Og det er sådan, at når modtageren ligesom har forstået det budskab, man har givet, jamen så er kommunikationen vellykket. I vandet, der vil der være en del kommunikation fra instruktør til forældre. Der vil også foregå en del kommunikation mellem forældre og barn i løbet af undervisningen, og selvfølgelig også kommunikation mellem os som instruktører og de børn, som vi har med i vandet at gøre. Og når vi kommunikerer, jamen, så er det både verbalt, det vil sige de ting, vi siger, og den måde, vi bruger vores stemme på, men det er også rigtig meget nonverbalt. I kunne også danne jer lidt et indtryk af forskellige udtryk fra min side af, da jeg ligesom præsenterede, hvem jeg var, specielt måske der, hvor jeg havde åben mund og virkelig var i en indlevelse sammen med det her barn, der var med i vandet. Så vi har flere parter i spil, og det skal vi selvfølgelig få det bedste ud af, og er en kæmpe gave til selve tumlingesvømning. Ser vi lidt nærmere på barnet, jamen når vi så har det 1-2-årige barn i vandet, så er der rigtig meget fokus på selvstændighed, og også den her med, at vi gerne vil have nogle børn, der på sigt kommer til at kunne overtage bevægelsen, især hvis mor og far, de hjælper dem lidt i starten.
Og hvis vi dykker lidt mere ned i det, jamen så nogle af de ting, som kendetegner barnets vandudvikling her, det er, at børnene stadigvæk har brug for lidt hjælp fra forældrene. Det er f.eks. noget med, at de skal støtte og ikke bære i vandet i nogle øvelser. Det kan være, at man lige har brug for et skub ind til kanten, hvis man er 2 meter derfra, så man får et lille skub, så kan man selv svømme det sidste stykke ind. Det kan også være det her med at løfte eller blive kastet op i luften og svæve en tur. Så mor og far, de spiller en rolle for det 1 til 2-årige barn i vandet. Så er der også ofte her, hvor børnene de kan svømme selv, og det kan de især, hvis de har gået til babysvømning tidligere. Svømme selv, det vil ofte være i en akvorm, kan også være med en plade, eller det kan også være helt uden hjælpemidler. Og der vil det ofte være, at barnet har hovedet med nede i vandet, og det nærmest sådan bliver dykkende, at det er med til at skabe fremdrift. Hvis vi har nogle børn, som starter lidt senere til svømning, så det her med at svømme selv, der vil man skulle arbejde lidt mere med trygheden først, før de også bliver klar til at kunne svømme det. Ja, så vil det også være nogle børn, der kan hoppe fra kanten. De hopper ikke så langt fra kanten, og det har lidt at gøre med det her med, når de står på kanten, så er det en sammensat bevægelse, både at skulle sådan at hoppe op og hoppe ud af på samme måde. Så er det også en alder, hvor dyk er barnets valg, og mange børn i den her alder begynder også at synes, at de dyk, de selv kan i gang sætte, er helt vildt fede. Det kunne for eksempel være, når man går planken ud, eller når man rutscher, eller selv skal ned og hente en ring, hvor man ved, hvad målet er. Og så det, der også er helt vildt vigtigt for de her børn, det er, at de ting, de laver i vandet, det skal give mening, og noget af det, de især er optaget af, er former og farver, som også bliver nogle af de eksempler, vi kommer ind på. Det her, det var lidt om det 1-2-årige barn, hvad de sådan typisk kan, når de har den her alder i vand. Og her, der skal jeg skynde mig at sige, det er jo sådan, at alle børn er forskellige, så selvom der står noget her på, så kan der godt være en 3-årig, der også falder ind i den her kategori. Men ser vi på de 3-4-årige vand, så er det her, vi får en vigtig opgave i at gøre svømningen let, men ikke forkert. Og det er stadigvæk en alder, hvor de har brug for lidt hjælp fra forældrene, det med at støtte i nogle aktiviteter osv. Og så når vi når 3-4-årsalderen, så er det sådan noget som samarbejdsøvelser, der fylder mere. Og især samarbejdsøvelser, hvor vi også har et samspil mellem barn og forældre. Svømning er abstrakt for dem, så hvis vi som instruktør går ind og forklarer, hvordan man laver det perfekte crawlarmtag, det er ikke der, hvor børnene er. Der skal vi, når vi arbejder med svømning og fremdrift, arbejde rigtig meget med de her genkendelige bevægelser og metaforer. Det kunne for eksempel være at svømme som en hund, eller vi skal se, om vi kan grave med armene osv. Det vil også være her, at mange af dem kan svømme kortere strækninger i vandet. Og kortere strækninger, det kan jo være alt fra 4 meter til måske 10 meter, alt efter hvor børnene er. Nu skal vi simpelthen en tur i svømmehallen. Vi forestiller os, at vi er i vandet nu her, og så kommer der et eksempel med en remse, man for eksempel kan lave med de 1-årige. Og her der skal I forestille jer, at vi er kommet i vandet, og vi har børnene, de 1-årige børn, de ligger i en akvorm. Og så vi som instruktør har vi taget alle de her bolde, som man kan, som I kan se på billedet her, dem har vi puttet i en kasse. Og så får vi simpelthen børn og forældre helt tæt ind på os. Så kan vi sige en remse med rigtig stor indlevelse. Her kan vi nemlig sige, trylle, trylle, rolleri, er der nogen bolde i? Lige måske lad en enkelt bold slippe op. Så siger vi, trylle, trylle, rolleri, slip nu alle bolde fri. Og her fra under fra kassen, der vælter vi alle boldene op, som kommer tæt sammen med børnene. Og så fortæller vi ellers, at nu gælder det om for børnene at samle de her bolde, svømme over med dem til en kasse. Det her, det er scenarie 1, og det er et scenarie, jeg har set rigtig, rigtig mange gange. Et scenarie, hvor man som instruktør forklarer kun til børnene, hvad er det, der skal ske.
Ikke på noget tidspunkt her, der er der blevet forklaret, hvad er forældrens rolle? Hvordan bliver man aktiv i dem? Og hvad er det egentlig, de skal gøre? Og det, der ofte sker, det er også, at mange forældre tænker, jamen vi skulle samle bolden over i kassen. De går simpelthen med ind i det og tænker, jamen det her er en oprydningsleg. Og jo hurtigere vi får samlet de her bolde, jo hurtigere er vi færdige med øvelsen. Og det var jo faktisk det, der var beskeden. Det var scenarie 1. Prøver at bevæge os over i et scenarie 2, hvor man kan sige, at vi giver den samme besked, hvor vi har talt til børnene. Og så når bolden er sluppet fri, så kan vi sige, og til jeres forældre, så er jeres vigtigste rolle, det er at se, om barnet ligger i akvormen, og så gå med barnet. Gerne når barnet er aktivt, så går I med i bevægelsen. Og når barnet ikke bruger benene og armene, så står I stille, så kan I på den måde understøtte den del af det. Og så er det også her, hvor det er vigtigt, at vi som voksne giver barnet tid til selv at få erfaring med at gribe ud efter bolden. Selv få muligheden for at lægge bolden i kassen. Her der får forældrene en rolle, og nogle gange kan det også være, hvis den ikke er helt fanget ind, at man lige på et tidspunkt skal sige, mens vi er i gang, at sige, at det her det er ikke en oprydningsøvelse. Det er simpelthen børnene, der skal have erfaringer med at gribe med boldene. Så det her, det var scenarie 2, hvor forældrenes rolle, den blev endnu mere tydelig i den. Og vi kommer lidt tilbage til trulle-trulle-rolleri, fordi det her, det var et eksempel med de etårige. Der kan helt sikkert være nogen, som hvad hedder det, vil kede sig i den del af det. Ser vi lidt på nogle af de generelle råd, som vi kan tage til os som instruktør for at engagere forældrene i vandet, så er det rigtig meget den her med at formidle det. Den her med, hvad er forældrens rolle i forhold til, hvad kan og bør de gøre i de forskellige aktiviteter. Det eksempel, vi havde før, var rigtig meget om, hvordan er det, jeg støtter barnet i akvormen og går med barnet, når der er bevægelse på det. Det er også her, hvor vi skal være skarpe på at vise de grundlæggende måder, som forældrene kan støtte barnet på. Så når vi siger, at vi lige svømmer en tur ud til et eller andet, jamen hvordan er det så, de bedst muligt støtter deres barn og ikke bærer det i vandet. Det er ikke noget, vi kan tage for givet, men det er noget, vi skal gå ind og vejlede på. Og særligt taget betragtning af, at den måde, vi gerne vil have forældrene til at støtte på, er lidt mere, når man er et år, kontra når man er 4 år i vandet. Så er det også her, hvor vi kan arbejde med at være opmærksom på, hvordan er det, vi vejleder forældrene til at gå med i aktiviteten. Det kommer der også nogle konkrete eksempler på. Og faktisk også, at vi nogle gange har øje for som instruktør, hvad er forældrenes rolle? Hvordan bruger vi dem som et aktiv i undervisningen? Så kan der også ligge en vigtig formidling i, at man ligesom også får forklaret forældrene, man har på hold, at de også har en opgave i at fange barnets opmærksomhed og fastholde koncentrationen omkring de fælles aktiviteter. Og det er også her, hvor forældrene også skal ind og være opmærksom på barnets behov og signaler. Eksempelvis, har vi dykket nok for i dag? Er vi ved at være så trætte, at man måske godt kan svømme den her øvelse uden akvaorm, men har måske lige brug for akvaorm, fordi det har været en lang og hård dag. Det kunne være nogle eksempler på at gå ind og se på barnets signaler. Så har forældrene også en rigtig, rigtig vigtig rolle i at støtte og hjælpe barnet, når der er noget, der er svært, eller når der er noget, som er nyt. Og vi prøver at dykke lidt ned i det her med, når noget er nyt, eller noget er svært. Og det kan vi blandt andet gøre med zonen for nærmeste udvikling. Og man kan sige, at her er det sådan igen, at alle børn er forskellige. Og som instruktør, der har vi til opgaver for alle med i undervisningen. Der er måske flere af jer, der kender til børn, der er fuldstændig med og på i undervisningen. Eller nogen, som trækker sig og har ikke øje for andet, eller ikke rigtig deltager i undervisningen. Det kan være nogle af de reaktioner, som vi kan møde som underviser, når vi ikke rigtig har ramt plet med den aktivitet, vi har sat i gang i forhold til der, hvor de her børn de, er i undervisningen. Ser vi herpå, så har vi en model, der hedder zonen for nærmeste udvikling. Og det er et redskab, som vi kan bruge til at se, hvor er det, vi skal møde børnene hen i undervisningen.
Inden i midten, der har vi kant selv, og det er barnets tryghedszone. Det er aktiviteter, som barnet kan og har prøvet mange gange før. Og hvis man underviser, som underviser bevæger sig for længe herinde i den her zone, kan selv, så kan man, der godt opstå kedsomhedstegn, og barnet kan måske nægte at deltage eller bliver optaget af noget andet. Så har vi den næste zone, der hedder kan med hjælp, og det er der, hvor barnet lige akkurat bliver udfordret, så det kan se meningen med aktiviteten. Barnet har sådan lyst til at øve sig og har lyst til at være med i aktiviteten og oplever også glæde og en nysgerrighed i det. Den yderste zone, det er kan ikke, og det giver overhovedet ikke mening for barnet at være der. Det skaber ofte utryghed og angst, og det her, hvor man får lyst til at trække sig, og der kan man selvfølgelig reagere på forskellige måder som barn. Vores opgave det bliver som underviser, at vi bevæger os i de to første zoner, det vil sige kan selv og kan med hjælp. Fordi så kan vi både arbejde med barnets tryghed og udfordringer i passende mængder. Barnet har brug for at blive udfordret og øve sig på noget, det næsten kan, men når energien er ved at blive brugt op der, så kan det være rart at komme tilbage til tryghedszonen, der hvor man kan noget selv, inden der kommer en ny udfordring. Og i scenariet med boldene vil der helt sikkert også være nogen, det vi havde før, som vil synes, det var alt for lidt. Og derfor flytter den her zone med, hvad man kan selv, den vil flytte sig i løbet af de undervisningsgange, som I har børnene. Nu prøver vi at koble lidt af den her viden fra zonen for nærmeste udvikling på noget i dyk. Fordi man kan sige, når vi ved det her om zonen for nærmeste udvikling, så er det også vigtigt, at vi tænker progressioner ind generelt. Og specielt ved dyk, og nogle af de steder, hvor vi kan gøre det med dyk, det er for eksempel at sige, at alle børnene de skal svømme eller dykke igennem en hula hopring. Fordi hula hopringen kan vi ofte regulere efter behov. Der kan være nogen, der er helt nede på bunden og dykker igennem den. Og der kan også være nogen, der svømmer igennem den og måske bare lige får vand til næsen. To eksempler, hvor man kan være med på mange forskellige niveauer. Det kan også være her, hvor vi kan sige, at dykke under forældrens arme eller ben. Mors arme er måske helt strækte, så jeg faktisk dykker under den. Det kan også være, at der er et lille krum på, sådan at jeg bare lige får vand til næsen. Og der kan være andre, der dykker igennem begge ben, eller måske endda kan lave et 8-tal i bevægelsen af den. Igen her, der kan man være med på forskellige niveauer. Det kan også være at puste guld op. Og ja, man kan puste guld op fra bunden. Og her vil det være sådan, at barnet får at vide, at det skal puste, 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 og så får forældrene en opgave i at tage en dykkering nede fra bunden. Og jo mere barnet puster, jo tættere kommer ringen op mod barnet i det, så får det her barn også en succes. Det kan også være at dykke efter guld på bunden, helt ned på bunden og hente det. Eller det kan være, at forældrene har hula hop eller dykkeringen i sin ene hånd, og så kan forældrene være med til at regulere, hvor i vandet, hvor dybt skal den være, eller på sin fod. Det kan også være, at vi skal ud og hente fisk til pingvinen, og der er nogen, der kan hente fisk nede på bunden, og der er andre, der måske kan puste nogle døde fisk, nogle små bolde, der ligger i toppen af vandet ind til pingvinen. Igen eksempler på, hvor flere kan være med, men på forskellige niveauer. Alt det her, det er jo forskellige måder og øvelser, og de fire eksempler, der er her, vil være nogen, hvor man alle sammen vil kunne lave det i vand. Og her, der får vi en vigtig opgave i også at kommunikere til forældrene. Hvad bliver deres opgave i det? Og en måde, man kan sige det som instruktør, når man sådan opstiller alternativer, eller siger, en øvelse kan laves på flere måder, det kan være at sige, som forældre kender I jeres børn bedst. Derfor er det jeres opgave at vælge den øvelse, som passer bedst til barnet. Kom endelig til mig, hvis I har brug for et alternativ. Så får forældrene også en vigtig rolle i det her, og de får mulighed for at kunne udfordre deres barn lige præcis der, hvor barnet er. Prøv at vende lidt tilbage til trylle-trylle-rolleri. Der kommer nu her nogle
skemaer, der ser ud på den her måde, hvor vi både har det 1-årige barn, det 2-årige barn, det 3-årige barn og det 4-årige barn. Og jeg har der skrevet en del ned, så de får noget hands-on til efterfølgende. Og jeg kommer til at lave lidt nogle nedslag, men det skulle meget gerne også give mening ud fra noget af det andet, der ligesom står og bliver sagt, også selvom at jeg ikke tager hver alder i det. Ser vi på trylletrylleri, så fik vi jo lidt forklaret den med det 1-årige barn i det scenarie, vi havde tidligere. Ved det 3-årige barn, der kan vi udvikle øvelsen sådan, at man giver nogle forskellige øvelser til hver farve. Det vil sige, at i stedet for bare at gribe fat i bolden, så kan det være, hvis det er en blå bold, så skal man puste bolden hen, putte den op i kassen til sidst. Det kan være den grønne bold, der skal man skubbe bolden med næsen. Og så lægge den op i kassen til sidst. Det kan være med panden, man skubber en bestemt farve. Eller det kan være den røde farve, hvor vi prøver at kaste bolden så langt vi kan, svømmer hen til bolden, tager bolden, kaster den igen og svømmer videre. Det var det, som var hvordan eller selve aktiviteten til det 3-årige barn. En af de forældrefokuser, der kan være, som kan være vigtige at formidle, når man ligesom i gang sætter øvelsen, det kan være at sige, svøm gerne med, eller hjælp dit barn med at holde fokus. Og svøm med, det kan være, at man selv er med til at puste i noget af det, men den her med at hjælpe barnet med at være en del af aktiviteten, eller huske noget omkring de her forskellige farver, der kan også være en forældreopgave i det. Ser vi det på det 4-årige barn, jamen så er det ligesom 3 år, vi kan arbejde med at øge distancen i forhold til, hvor meget de skal bevæge sig fra A til B. Vi kan også stille kassen op på kanten, så barnet først selv skal kravle op på kanten, aflevere bolden og så hoppe i vandet efterfølgende igen for at hente flere bolde. På den måde så får vi elementskiftet ind, og vi kan faktisk også arbejde med, at de gør det uden akvaorm, hvor vi igen giver forældrene en vigtig rolle i at sige, jamen, altså, I som voksne skal stå med tilpas afstand mellem boldene og kanten. Og der vil I opleve, at rigtig mange af forældrene kender barnet og ved, jamen, hvor langt er det kan svømme selv, og hvor meget hjælp har de brug for. Men den her med ligesom at sige, at der har de en opgave i det, det gør, at samspillet mellem barn og forældre bliver endnu bedre. Og det kan også være, at vi har et hold, hvor der er nogen, der er så dygtige, og børnene kan så meget selv, man måske ikke lige har brug for et lille vin. Eller en forælder, der lige kan give en hånd med op, at man måske da kan få de forældre, hvor de ikke har så vigtig en opgave for barnet, fordi det kan selv, lade dem lave en tunnel med akvorum, sådan at man laver en lille bane fra der, hvor man henter boldene igennem noget tunnel, og op og aflevere boldene i kassen. På den her måde, så kan vi også arbejde lidt med at få nogle selvstændige børn, hvor mor og far ikke nødvendigvis hele tiden behøver at være helt tæt på, især ikke hvis barnet kan. Det kan være en fordel, når man kommer videre op i svømmeskolen, hvor man måske går på et hold med 15 andre børn, en eller to instruktører i vandet. Det var en progression i trylletrylleri. Som I kan se i skemaet, så ændrer forældrenes rolle sig faktisk også til den her med at skal hjælpe med at svømme i akvaormen, til faktisk at skal ind og stille sig lidt med afstand og være en, der guider og hjælper på den måde. Så en anden aktivitet, som også kan være rigtig god at lave med tumlinge, er en, der hedder en ramse, der lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Der kom en sparketrol. Og det kan være alle mulige forskellige slags trolde, og der er det nærmest lige op til jeres fantasi, og noget af det, som I har fokus på i jeres undervisning, I kan sætte ind. Så sparke- og gravetrol er blot 2 eksempler. Hvis vi dykker lidt ned i det 1-årige barn, jamen, så vil vi kunne lave den her aktivitet ved, at alle står ved bassinkanten, og forældrene de hopper op og ned med barnet, mens der tælles, altså 1, 2, 3, 4. Og så når man når til, der kom en, jamen så er det der, hvor vi kan se sparketrol eksempelvis. Og så kan vi lade ved sparketrollen, der kan vi som forældre gå baglæns igennem vandet, lade barnet ligge på vores skuldre på ryggen. Og så kan vi hjælpe dem med at sparke med benene, hvis de ikke helt selv kan, og at det kan også være, at de selv automatisk lige så stille får benene i gang.
Og noget af det, som er vigtigt i forældrekommunikation, det er for eksempel at sige, en god idé at lade dit barn svæve i luften i hoppet. Og prøv at se på barnet, om det er sjovt, kedeligt eller for meget. Der kan vi gå ind og finde ud af, hvor højt skal det egentlig op og svæve. Men også, når vi tager en tur fra A til B igennem bassinet og give beskeden om den her med, husk at støtte, ikke bære. Det kan også være her, hvor det kan være vigtigt at få formidlet, at jo mere aktiv I forældre går med i aktiviteten, jamen jo sjovere bliver det for jeres barn. Det var det etårige barn. Ser vi på det fireårige barn, så vil vi faktisk kunne lave præcis det samme. Og der vil vi kunne gøre sådan, at barnet simpelthen tæller med. Og i stedet for at hoppe, så lader vi simpelthen barnet prøve at tælle med og se, om man kan få munden med ned i vandet, så man faktisk puster bobler, og det nærmest på den måde bliver 1, 2, 3, 4 osv. Og her kan vi arbejde også med, at man faktisk gør det uden akvaorm, og at forældrene så har en opgave i at stå med tilpas afstand fra sit barn og kanten. Om det så er 2 meter for nogen eller 4 meter for andre, der handler det om, at vi skal finde børnene, hvor de er. Og så kan vi arbejde rigtig meget med nogle svømmerelaterede øvelser. Det kunne være her, hvor gravetrollen bliver interessant. Det kan være at grave med nogle små arme. Så kan det også være, at man på et tidspunkt tænker, at nu skal vi have den store trold, og så graver vi endnu større op. Eller en listetrold. Der kan vi også få noget, der ligner rigtig meget et krogelarmtag. Man skal se, om man kan få armen med op over vandet, og så stikke den ind i vandet, uden nogen hører noget. Og faktisk også et sted, hvor man måske, når forældrene, hvis I forestiller, at de har stået med hænderne for ørerne, så de ikke har hørt, hvad for en trold det er, så kan de også spille en aktiv rolle, så når barnet kommer svømmende ud, så får de også en opgave i at skal gætte, hvad er det for en trold, de har. Og igen her kan vi sagtens opfordre dem også til at sige til forældrene, brug gerne jeres indlevelse, så det bliver lidt sjovt for jeres barn, når de kommer svømmende ud som en trold. Og her vil I kunne opleve rigtig meget magi og grin og også snak på turen ud. Og samtidig en måde at gøre det sjovt for barnet at svømme fra kanten, hvor man har snakket lidt ned i vandet til at komme ud til forældrene. Så også en øvelse, der har fokus på selvstændighed. Meget, meget simpelt. Man kan lave sig forskellige progressioner, og I kan se, der også er noget både for det 2-årige barn og det 3-årige barn. De her forældrefokuser, det er blot eksempler på det. Der kan være flere fra de generelle, som også giver mening ind i den her aktivitet. Så det næste eksempel, der kommer vi til at bruge de her dyrekort, som I kan se lige nu er klistret op på væggen. Og selve kortene, de kan også fås i DGI-butikken, og man kan også lave sin egen simpelthen ved at tage billeder af noget og få det lamineret efterfølgende. Men selve de her dyrekort er nogle magiske kort, og nogle, der kan give rigtig meget mening for tumlingene, også i vandet. Her i det næste, der vil jeg prøve at dykke lidt ned i eksemplet for det 2-årige barn og det 4-årige barn. Og ser vi på det 2-årige barn, der vil vi kunne have et eksempel, hvor barnet kommer hen og trækker et kort, det vil sige en af de her dyrekort, fra en af 2 bunker. Der kan jeg som instruktør lave 2 bunker. Jeg kan lave en bunke med kort, hvor jeg ved, at makkeren, de skal ud og finde, den ligger på bunden. Den skal vi simpelthen dykke ned og finde. Og så kan jeg have en anden bunke, hvor jeg ved, jamen her ligger makkeren måske på en stor svømmeplade, eller på en mur, ligesom billedet før, eller alle kortene ligger, måske hvis man har en rampe, hvor man måske ikke skal dykke så langt, eller kan nøjes med at hente et kort ved lige at få øret og munden med ned under vand, og på den måde få en succes. Ellers så bliver det sådan, at barnet ligesom trækker det her kort, og så skal det ellers prøve at svømme eller dykke ud efter kortet for at finde makkeren, og på den måde skabe et match. Ved det 2-årige barn er det ved at have en alder, hvor man faktisk godt kan finde makkeren uden at have den med, så den her med at genkende, hvordan var det egentlig, at den der kanin den så ud. Der kan være rigtig meget læring i den del af det. Og når man har forklaret den her øvelse, så er det rigtig fint at formidle også til forældrene, at det er op til forældrene at vurdere, hvilken bordkunke barnet skal trække fra. Så får forældrene også mulighed for at ramme barnet på det niveau, hvor barnet er,
Og på den måde så får vi alle børn med, selvom man ikke dykker den samme dybde eller lige trækker fra det samme kort. Og på den måde så får alle succes, uanset hvor de er. Ser vi på det 4-årige barn, jamen, så kan vi lade forældrene igen komme ud midt i bassinet, og så kan man simpelthen lade barnet skal trække et kort, og så har mor og far ikke set det. Og så skal barnet prøve at svømme ud til forældrene, som dyret på kortet, hvor forældrene så skal prøve at gætte, hvilket dyr barnet er. Igen en måde at arbejde med at gøre svømning, som kan være abstrakt, mere konkret og lege med magien. Og her får forældrene igen mulighed for at... og vurdere, hvor skal jeg stå henne? Er det 1,5 meter fra, eller er det 7 meter frem? Og så igen den her med, I skal gætte, hvilket dyr jeres barn er. Som forældre, det er jeres opgave at gøre det sjovt. Og der kan endda være nogle forældre, der selv går med i det og spejler det, når det først er gættet. Men det bliver et sted, hvor vi også kan få nogle forældre, der bliver aktive, og hvor både barn og forældre har en vigtig opgave i selve aktiviteten. Og der bliver spurgt lidt efter, hvor man kan købe de her kort hen, og jeg skal nok linke med, så at Henrik også kan sende det med ud med der, hvor det ligger i DGI-butikken. Kortene findes også med bogstaver, som kan være sjovere at lave med de lidt ældre børn. Eksempelvis, at man som 4-årig skal svømme ud og prøve at stave sit eget navn osv. Eller i tal kan man lave en talrække fra 1 til 10. Det kan der også være nogen, der synes er sjov, og der kan forældrene også spille en aktiv rolle. Ved eksemplet her ved det 4-årige barn, der har vi også meget fokus på selvstændighed, men vi kan også gå ind og have en interaktion og en formidling med børnene, når de trækker de her kort, den her med, jamen, hvordan ser det ud, når en slange svømmer? Der kan vi godt snakke lidt med dem og have også et lille rum med dem, inden barnet går i gang med at svømme, eller børnene svømmer ud mod deres forældre. Ja, et andet eksempel, hvor der er lidt fokus på vejrtrækning, det er, hvordan man kan gå fra ballon til gæt en sang. Og her der prøver vi at dykke ned i det 1-årige og det 3-årige barn. Og her ved ballonen, der skal I forestille jer, at alle står i en tæt rundkreds, og så skal vi simpelthen puste ballonen op, og der, hvad kan man sige, i takt med, at ballonen bliver pustet op, jo større bliver rundkredsen ved, at forældrene trækker sig lidt tilbage, eller børnene svømmer lidt tilbage. Og så til sidst, så kommer ballonen til at springe, og så vil vi rigtig gerne have, at barnet flyder. Ser vi på det 1-årige barn, så vil vi gerne have, at forældrene de støtter barnet. For eksempel i spejderen, og ved spejderen, der ligger barnet sådan vandret i vandet, og så støtter mor eller far lidt med, hvad kan man sige, hænderne ind under brystkassen. Det kan også være, at en enkelt hånd kan gøre det med nogle af de mere aktive 1-årige i vandet. Og her derfor forældrene til opgave den her med, at dit barn skal have vand til hagen, så det har mulighed for at kopiere eller imitere dig, når du puster. Og her i der ligger der jo to ting. Både hvordan er det, jeg skal støtte mit barn. Det bliver svært for barnet at puste, hvis man kun har vand til brystkassen. Og samtidig den her med, at de får en vigtig rolle, så jo mere de puster, og jo mere spændende de gør det, jamen, jo nemmere bliver det for barnet at spejle sig i mor og far. Og så også den her med, når ballonen den ligesom springer, jamen så støt eventuelt dit barn lidt under skulderbladene, hvis det ikke kan flyde helt selv. Det er igen også den her med, at vi ikke tager for givet, jamen så når ballonen springer, så skal dit barn bare flyde. Flyde, okay, hvordan skal jeg støtte, hvordan skal jeg gøre det? Der kan vi godt guide forældrene tydeligt i at vise, jamen hvordan støtter vi? Og det kan være her, hvor det kan være en hjælp, for eksempel at have en dukke med i vandet. Det skal lige siges, at vi kan også sagtens putte magi ind i den her bold. Ballon, når den er ved at springe, så den her med, der bliver pustet, og så kan det være, at det bliver, at man som instruktør skal klappe, når den springer, og så på den måde, så fiser luften ud af det for at lave en tydelig markering i det. Det var meget, hvordan vi kan puste og arbejde med den del primært over vand. Ved det 3-årige barn, der kan vi arbejde med, at barnet skal have lidt et samspil sammen med mor og far. Og der kan barnet måske skal sige et dyr under vand, som forældrene så skal gætte ved enten at dykke eller stikke det ene øre i vandet.
Og her kan det være en god idé, hvis mor og far også har svømmebriller med, at det ikke kun er barnet, der har det. Og der kan være rigtig meget leg og grin, når man dykker ned og prøver at sige noget. Hvordan lyder det op igen? Og den her med omvendt, det er, der kan også være en sjov idé i, at det lige pludselig er far, der skal sige dyret, og barnet, der skal prøve at gætte. Så der kan være rigtig meget leg i den del af det. Og igen her, der kan en vigtig besked til forældrene være, at man som forældre skal være med til at vurdere, jamen, hvordan laver I øvelsen bedst? Er det ved at dykke helt ned på bunden, eller er det lige at stikke øret ned og så videre? Og tak fordi I lige hjælper hinanden her med den her med, at de står i en rundkreds, at Ida, du godt kunne forestille sig den ballon, der visuelt var ved at blive forklaret her. Så igen, to eksempler på, hvordan vi kan udvikle nogle ting, og som I tydeligt kan se her, så ændrer forældrens rolle sig faktisk også fra det etårige barn til det treårige barn. Og så kan man nogle gange også måske sige den her med, prøv at finde jeres indre tumlinge frem. Også til mor og far, hvis man føler sådan lidt, at de ikke helt går med i lejen i det. Der kan være noget, og måske også den her med nogle gange at sige, men jo mere du er med, jamen, jo sjovere bliver det for dit barn, og jo mere får det ud af det. Der kan vi også hjælpe dem med at spille en rigtig aktiv rolle. Så nu her, der skal vi en tur i cirkus, fordi det er også noget af det magi, vi kan lave til tumlinge, svømning, altså hvor vi simpelthen ikke kun har nogle enkle øvelser, hvor vi bruger nogle forskellige metaforer, for eksempel en ballon osv., men vi kan faktisk også bygge en hel undervisningsgang op omkring et enkelt tema. Og her i det her eksempel, der skal vi en tur i cirkus, og når vi tager i cirkus, så kan det være en rigtig god idé at have et billede med, det øverste billede, hvor vi simpelthen kan se cirkuset. Få det med ind og lade børnene se det, så at vi virkelig kan gøre noget visuelt ud af det. Her kan man for eksempel starte sin cirkustur med at synge Hjulene på bussen. Det kan være i en akvarium, det kan være uden en akvarium, alt efter hvor børnene er. Så kan vi igen tage det her eksempel med at skal puste ballonen op. Og har vi nogen, som har 3-årsalderen, så kan vi faktisk inddrage børnene endnu mere i lejen ved at spørge Victor, hvad farve har ballonen? Så kan det være, at Victor han siger blå. Så kan vi spørge Viola, hvad skal der være på ballonen? Og så kan det være, at Viola helt vil gerne vil have prinsesser på ballonen. Jamen super, så puster vi en blå ballon med prinsesser op, og så kan man på den måde inddrage forskellige børn, når man ligesom gentager øvelsen med at puste ballonen op. Så kan vi lege, at børnene de skal være tryllekunstnere med en lille bold, dem som I så på billedet der med trylle-trylle-rolleri. Og det kan være en lille bold, hvor vi skal se, om vi kan svømme med bolden uden at røre den. Det er der, hvor vi puster til bolden. Det kan være, at vi kan kaste bolden så langt vi overhovedet kan, at det bliver det nummer, vi skal vise som tryllekunstner. Det kan også være, at vi kan svømme bolden, uden man kan se den. Altså, hvor man simpelthen ligger og svømmer på ryggen, og så skal man gemme bolden under sig. Så nogle forskellige måder at tænke nogle svømmerelaterede ind, men at putte lidt magi på, ved at det er et nummer, hvor vi tryller lidt i et cirkus. Så kan det også være en rigtig god idé at arbejde med balanceøvelser. For eksempel at komme op og sidde på en akvarium. Det kan være at sidde på det, hvad kan man sige, hvor man har benene på hver sin side af akvarium. Det kan også være, at man kan sidde på akvarium med begge ben på samme side. Det kan måske være, at når man sidder på den, og man har enderne af akvarium, der stikker op, at man kan have mor og far til at hjælpe med at prøve lige at tippe den lidt, for at gøre det lidt mere svært i det. Det kan være, at man skal se, om man kan komme op og stå på akvarium på forskellige måder. Her er det nærmest kun fantasien, der sætter grænser, men en god måde at arbejde med børnenes balance på. Så kan det også være, at kanonkongen kommer i cirkuset, og kanonkongen har vi også et billede med, og der kan vi arbejde med at lave nogle forskellige afsæt fra kanten. Det kan fx være, at vi kommer ind ved kanten og tager begge hænder fat og begge og med begge fødder, og så skyder vi af på den måde og bliver kanonkongen. De første par gange måske på ryggen, så viser vi, at kanonkongen kan også gøre det på maven, han kan gøre det på siden, og han kan dreje rundt, altså forskellige måder at arbejde det på. Og det kan måske være igen her, at vi lige skal have et billede ind med, hvordan ser ham her kanonkongen ud, for at kunne få en metafor på ham.
Så kan hoppekongen også være i cirkuset, hvor børnene skal lave forskellige hop. Det kan være at vise, jamen, hvor nu skal vi hoppe så langt som muligt. Nu skal vi måske vise, at vi kan lave et hop uden at sprøjte, og så tager vi armene ind langs siden og benene helt ind langs siden. Eller det kan være, at vi skal lave en bombe, hvor vi sprøjter helt vildt op, så publikum også bliver våde i det. Og så måske til sidst, så skal vi lave et hop helt tilbage til svømmehallen. De her cirkusleje er især fede temaleje for børn, der er fra 3-årsalderen op efter. Og der er det selvfølgelig muligt at lave en progression, så det bliver nemmere eller sværere, alt efter hvor gamle børnene er. Og har man et hold, hvor der både er nogle 2-årige og nogle 4-årige, så kan vi sagtens også lade de 2-årige komme med på den her fantasitur i cirkus. Det her det er nogle eksempler, der kan være noget, I har fokus på i jeres undervisning, hvor det giver helt vildt god mening at tænke den del ind i det. Så kan man altid skifte det ud. Cirkusturen behøver sikkert være helt ens hver gang. Der kan godt være en lille variation i det. Fra en cirkustur og ud på en køretur, kommer der nu her som et nyt eksempel. Her der kan vi starte med at skal køre i bil, ligesom den her dreng, der ligger på billedet, og han ligger på en svømmeplade, og her kan vi eventuelt lege, hvis vi har nogen af de 3,5-4-årige med forskellige tempo og med benspark. Skal det sprøjte meget, skal det ikke sprøjte ret meget, og så videre i det. Men vi starter køreturen med at køre i bil. Så skal vi lige have lidt benzin på bilen, fordi vi skal altså en lang tur. Så kommer man over til instruktøren eller måske en forælder, hvis der er flere med i vandet. Og så har de en vandkande eller en spand. Og så her kan vi spørge, skal det være meget eller lidt benzin, du skal have på din bil? Er det meget benzin, så får man måske masser af vand ud over hele hovedet. Er det lidt benzin, så er det måske bare lige lidt i baghovedet. Igen et eksempel på, hvor man kan være med på flere niveauer, alt efter hvor man er henne og har zonen for nærmeste udvikling. Så kører vi videre, og så kommer vi til at stoppe ved et bjerg. Og ved bjerg, det er simpelthen inde ved kanten, hvor vi kan lave krabbegang og arbejde med at gå fra den ene side. Først et stykke ud der, og så kravle tilbage, og så videre. Her kan vi endda gøre det, hvis vi har nogle 4-årige at udvikle det, så kan man da gå op på kanten som instruktør, og så pege, hvad for en retning skal vi nu kravle i på bjerget, og på den måde få en ekstra leg med, og også noget fokus på det, der hvor vi kan mærke, at vores hold og børn kan være klar på lidt mere udfordring. Så kan vi have næste stop, tage pladen videre, og så kommer vi til et vandfald. Og har vi nogle små med, måske på 2 år, så er det måske et vandfald, hvor man hopper, altså hvor mor og far kaster en op i luften, lader en svæve lidt og kommer ned igen. Og har vi nogle af de lidt større, så kan det være benspark ved kant. Enten sådan, at man sidder på kanten, eller man hænger i vandet. Og der kan man igen også, hvis man har nogle børn på 4 år, måske gå op på kanten og så sige, når jeg peger opad, så skal I sparke med benene, så det sprøjter helt vildt. Og når jeg peger nedad, så skal I blive ved med at sparke med benene, og det må I ikke sprøjte. Der kan vi også lege lidt med vandfaldet i det. Den her med krabbegangstingen, den bliver der spurgt lidt ind på, men krabbegangstingen er lidt ligesom, hvis man kravler som en edderkop, og det der kan være rigtig godt for børnene ved at lave den her øvelse af hele, hvad kan man sige, motorikken. Og ja, at man kravler lidt på et bjerg kan være den her med, at det er virkelig, virkelig er stejl, og det er en metafor, men er der en anden metafor, som giver endnu mere mening i det, altså når de kravler langs kanten, så er man også velkommen til at tage den med i det. Så på vores køretur kan vi også lave et stop ved stranden, hvor vi skal dykke eller puste efter fisk, lidt ligesom det eksempel, som vi havde som noget af det første, altså hvor dem, som kan dykke helt ned efter en fisk på bunden, altså en dykkering eller noget andet, det kan være, at I heldige har noget, der falder tungt, som faktisk ligner en fisk, eller man kan puste den op. Så kan man stoppe op og vil se på himlen lige og skulle slappe lidt af, og komme op og ligge og flyde på ryggen. Og igen her, når vi flyder på ryggen, uanset om børnene er 2, 3 eller 4 år, kan det være en god idé at sige, hvordan støtter vi bedst som forældre? Er det lige at støtte med en hånd under skulderen, eller er det nok lige lidt under nakken, eller hvor er barnet? Men den her med lige at huske at guide, at vi ikke bare skal tage for givet nogle af os, der har været rigtig meget i svømmehallen, hvordan er det, man flyder?
Så kan det være, at vi skal køre en tur under regnbuen. Og regnbuen, der skal I simpelthen forestille jer en masse aquaorm, der sidder inde i kanten. Der er mange svømmehaller, hvor der er sådan en rande, der ligesom gør, at man kan sætte dem fast. Og så kan man simpelthen lave det til en regnbue. Det kan også være, at man har en stor plade, der kan bøjes, så man kan svømme under. Og der vil man kunne lave ved nogle af de økse, de skal lave skulderflyd, ligger der, kigger op og arbejder med og ligge på ryggen og kigge på de farver, der er igennem. Her kan det også være, at man som forældre får en opgave i at prøve at snakke lidt med barnet om, hvad er det for nogle farver, for at gøre dem nysgerrige på dem. Og så de ældste, de kan måske pege på aquaorm, når de ligger der, så vi simpelthen får starten af, hvis jeg trækker min arm op for at skulle pege for eksempel på en grøn aquaorm, så får jeg faktisk starten til noget af det, som kan minde om et rygcrawlsarmtag. Så kan vi igen gøre svømning, der kan være abstrakt for det lille barn, til noget mere konkret ved at putte et billede og en metafor på, som de kender. Så kan det være, at bilen den er simpelthen blevet så beskidt efter den køretur, vi har været ude på, at vi simpelthen skal have den vasket. Og det er en ordentlig vask, fordi vi skal simpelthen have den i vaskehallen. Og så kan vi få hula hopringen i spil. Og igen her, der kan vi have hula hopringen lige i toppen af vandoverfladen. Og det kan også være, at vi har nogle biler, der er så beskidte og så klar til det. Simpelthen er det hele, der skal vaske, så aquaorm kommer langt ned under vandet, og man kan på den måde lave et lidt dybere dyk i det. Og så til sidst, så er vi klar til at kan sætte bilen på plads, altså vores plade, og så kan det være, at vi skal hoppe ud i det blå på nogle forskellige måder, eller hoppe ud, og så ender vi med at have lidt fri leg. En køretur, som kan se sådan her ud, og kan se ud på mange forskellige måder. Og også en køretur, hvor det er muligt at skabe progression, både gøre det nemmere og sværere, alt efter hvor børnene er. Men en måde at sætte billeder på og skabe noget fantasi og noget magi. Og faktisk også noget af det, vi startede med, at det her det kan være en leg, der engagerer. Det er en leg, hvor man virkelig er på den her køretur. Man kan næsten forestille sig, at man er den gule bil, der er på billedet her, og alle de ting, der kommer til at ske. Så vi er på den måde inviteret selv ind i børnenes univers. Det var to eksempler på nogle temaleje, både med cirkus og på køretur. Og det er sådan, at børn fra 3-årsalderen, de elsker eventyr og temaleje. Og det kunne være lidt fedt, hvis I ville inspirere hinanden lidt med, hvad er det for nogle temaleje, du laver med dine børn og voksne. Så det må I meget gerne gøre i chatten, og tag gerne noget af det, I plejer at lave. Giv lidt, og så er jeg sikker på, at I hver især også får en masse igen. Der er både eksempler med en tur i zoologisk have, og der er nogle pirater, der er i spil. Regnbuens dag på tur til det ydre rum. Eller vi tager ud og rejser, og det kan jo være mange steder hen. Laver man en tur med pirater og sørøver, så kan det også være helt vildt fedt at måske at have sådan et nedslidt skattekort med ind, simpelthen at få det lamineret og kan arbejde med skattekortet og bruge bassinet på den måde. Sæt et kryds, hvor man skal hen til den næste post. Og fedt, der er flere, der tager en tur til det ydre rum, laver raketter og får UFO'er med hjem og så videre. Dejligt. Der er en, der spørger lidt ind til, hvad regnbuens dag er. Og det kan være, at den, der er kommet med det input, vil prøve at sætte lidt flere ord på det.
Og fedt med indspark fra Mia, som beskriver, hvordan man kan bevæge sig som forskellige madvarer, lidt ligesom man kan bevæge sig som forskellige dyr. I må meget gerne fortsætte med at skrive i chatten herude og inspirere, hvis der er noget mere, man kommer i tanke om, eller nogen, der har spurgt ind til noget, der er ganske af en anden en, der vil have uddybet, så brug endelig chatten. Ellers så er en af aftens vigtigste tag-hjælp-budskab det, som står her i citatet altså. Det er vigtigt, at vi som instruktører planlægger underviseren efter de børn, der er til stede og er klar til at justere aktiviteterne undervejs. Vi skal også formidle til forældrene, hvad deres rolle er. Formidler vi deres rolle, så bliver det nemmere for dem at være aktive. Det bliver måske også nemmere for dem at forstå, hvad er det, der foregår, hvad er det, der skal ske. Og på den måde kan vi måske også undgå en konflikt eller to, eller sådan lidt en uforståenhed i, hvad er det egentlig, der foregår, eller hvad vil I gerne have mig til. Det var første del af aftens vigtigste tag-hjem-budskab. Den anden del handler om, at aktive forældre skaber glade børn, som har lyst til at komme igen og lege med forældrene og underviseren i vandet. Altså noget af alt det, som vi rigtig gerne vil have og gerne vil opnå med tumlingesvømning. Vi fortsætter lidt i chatten her til sidst ved, at I meget gerne må skrive ind med, hvad er det vigtigste, I tager med herfra, og hvad vil I gerne prøve af i praksis. Så med alt det, der har været på spil den sidste lille times tid, prøv lige at tænke igennem, hvad er det, jeg tager med, hvad er det, jeg gerne vil hjem og prøve, når vi igen kan komme i svømmehallen med vores børn og forældre. Heidi har kommet med sin den første, hvor hun skriver, at hun skal have mere fokus på forældrens rolle og blive bedre til at formidle det. Mega fedt, at du tager det med herfra. Dejligt at høre. Håber, der er flere, der tager noget med herfra, eller når I måske får slidesne eller mulighed for at lige at kigge det hele lidt igennem, men det kan i hvert fald være godt at overveje, når man har hørt en masse, hvad er det så, jeg kan gå hjem og bruge, hvad passer til de hold og de børn og forældre, som jeg har i min svømmehal. Ja, lyst til mere? Så er det faktisk sådan, at vi har i DGI Svømning en hel weekenduddannelse, hvor vi sætter fokus på tumlinge. Og der er en den 3. og 4. oktober i Esbjerg, og så ved jeg også, at der er en uddannelse på vej på Sjælland, hvis I kommer derfra, det er tættere på jer. Ellers så kommer vi til at holde flere af den her type webinar, og nogle af de kommende, det er allerede i morgenaften, hvor der bliver en, der sætter fokus på aqua cross training, leg og bevægelse i vand, og det er i morgenaften, det kan være, det har nogle af jeres interesser. Så er der også et efter påske med børn med særlige behov, tips og tricks, og det løber af stablen også fra kl. 20 til 21, og det gør det den 15. april. Og flere af jer har måske bemærket, at vi kører flere af de her en-times webinar, hvor vi sætter fokus på et bestemt tema eller en bestemt målgruppe. Og hvis I har input til nogle nye emner, så må I endelig sende dem i Henriks retning, fordi dem lytter vi til og vil rigtig gerne have jeres input. Og ellers så bliver det også sådan, at man kan hente slides og optagelse på DGI Svømnings side af det, som vi har været igennem her i aften. Eller man kan sende en mail til Henrik Hansen, og hans mail står herude i chatten, og få ham til at sende det.
Ellers så vil jeg sige tak, fordi du lyttede med, og vi har mulighed for nu, og for jer, der har lyst til at blive hængende, stille spørgsmål, komme med kommentarer osv. Og brug også gerne chatten til den del af det, og det kan være, at der er nogen af jer, vi er ikke så mange her, som har lyst til at slå mikrofonen til, så endelig gør den del af det også. Fedt. Charlotte, hun spørger, vi har en hjælpetræner tilknyttet til alle vores forældre og barnhold, men ofte føler de sig overflødige. Har du idéer til, hvordan man kan inddrage dem, eller hvilke rolle, der er oplagt, at de påtager sig? Man kan sige, i sådan noget som forhindringsbane, der kan det være rigtig godt at tænke en hjælpeinstruktør ind, hvor de kan have en konkret post og være med i den del af det. Ellers så kan det også være at gå og snakke og tage en dialog med den her med, hvis du skulle lidt mere på banen og sætte en øvelse i gang. Hvad for en kunne du så godt tænke dig? Og der kan det være meget forskelligt, om nogen føler sig mest tryg til at skulle lave raketter eller lave forskellige type hop osv. Men det kan også være et sted at starte, hvis man gerne vil have, at de er så aktive i den. Det kan også være, når man har sat en øvelse i gang, og prøve at bede hjælpetræneren om at se på at kigge på, hvordan er det, at forældrene de støtter deres børn. For eksempel tit i akvaormene, der er der rigtig mange forældre, der har en tendens til nærmest at bære børnene op ad vand. Der kan man også som hjælpeinstruktør have en opgave i at være med til at spotte det, og prøve den her med at spørge mig, altså prøv at se, det ligner lige nu, du er ved at trække, kan vi lege Sofia, op af vandet. Prøv at se, om du kan komme herned og holde på den her måde. Kan du mærke, det gør en forskel? Der kan også være sådan nogle små ting i det. Og helt sikkert vigtigt, at hjælpetrænerne ikke føler, at de kun skal hente plader og finde materialer frem, men at de får nogle små fokuspunkter i det. Der er også en, der skriver, måske kan I dele tumlingernes hold. Det kan også være en god måde at gøre det på. Eller lave poster og stationer, hvor man måske har en post der. Det kan også være, at man kan lave, også lidt i forlængelse af den tanke der, kan lave terningeleg, hvor man har 6 poster, så skal de slå en terning, og så nogle af dem, hvor det kan være rigtig godt lige at have en, der kan hjælpe med at formidle eller sætte i gang, så kan hjælpetræneren have en af de poster, en instruktør kan have en anden, og så er der måske 4 poster, som er noget genkendeligt stof, som både børn og forældre har prøvet mange gange, hvor det er nok, der bare lige er et billede og måske en lille tekst. Og også god idé den her med at dele, inddele et hold efter alder og niveau, og så kan man have 2 aktiviteter at bytte senere. Det kan også være, at hjælpeinstruktøren er den, der skal gætte nogle dyr. Hvis mor, far og barn stadigvæk svømmer tæt sammen, at de finder på et eller andet dyr. Det kunne være, at de skulle svømme som en hund. Og så står hjælpeinstruktøren ude i vandet, og så er det hjælpeinstruktøren, der skal prøve at gætte, hvad er det for et dyr, når de kommer svømmende. Og så når børnene de bliver ældre, så er det forældrene, der står ude og skal gætte, og så kan det være, at hjælpeinstruktøren skal lige hjælpe et barn eller to, som har brug for lidt ekstra hjælp, når man selv skal svømme fra kanten og ud til mor eller far ude i vandet, som er et bestemt dyr. Andre gode spørgsmål eller kommentarer, de er stadigvæk meget, meget velkomne. I kan se på slidet her, der står min mailadresse, så det kan også være, at man har et spørgsmål eller noget andet, man gerne lige vil vende efterfølgende, eller at hele webinaret sætte nogle tanker i gang, så I er selvfølgelig også velkommen til at kontakte mig. Og ellers så bliver vi lige hængende lidt endnu. Det kan være, at der er nogen, der lige har et eller andet mere på hjertet.
Og ellers så skal herfra lyde endnu en gang tak, fordi I lyttede med. Tak, fordi I bidrog i chatten, både med idéer til øvelser og input, men også de gode spørgsmål, der er kommet undervejs. Kommet et spørgsmål her i chatten om, at vi oplever en gang imellem, at trænerne de kan føle, at forældrene er kritiske over for de ting, de skal, og man har et godt bud til at takle det. Noget af det, der kan være rigtig vigtigt, også når vi formidler ting til øvelser, det er nogle gange den her med, hvad er formålet med det? Eller for eksempel, noget vi tit ser, det er, at forældre, de, når de står inde, når barnet har hoppet ned i vandet, så er der rigtig mange forældre, der rigtig gerne vil bære barnet op på kanten. Her kan det være en god idé, den her med at sige, at det er vigtigt, at barnet selv kravler op, for barnet selv får bevægelsen. Altså, vi vil gerne have, at barnet bliver så selvstændigt som muligt. Det kunne være et eksempel på den. Et andet eksempel også, hvor man kunne gå ind og forklare formålet, det er for eksempel den her med, når vi skal puste til bolden, så er det for at blive bevidst om vores vejrtrækning, for det skal vi bruge senere hen, når vi skal lære at svømme. Eller når vi skubber bolden med næsen eller på panden, så er det en god måde, hvor vi kommer, hvad kan man sige, kommer ned og kan få den få noget, der ligner streamline og den rigtige svømmestilling. Måske ikke lige bruger ordet streamline, men måde at sige, det er en måde, hvor vi får hovedet med ned i vandet og bliver, hvad kan man sige, og får en god udgangsposition til at kunne svømme. Så nogle gange den her med lige at kunne sætte et lille hvorfor på, det gør det kan gøre det rigtig godt. Det kan også nogle gange være, hvis at man selv prøver, hvis det er noget med en bold eller noget, de har svært ved, at man lige selv kan prøve at vise som hjælpetræner eller træner den her med. Hov, det er sådan her, jeg gør det, og gå ind og bruge sin egen krop til at tydeliggøre, hvad er det, der skal ske i det. Og man kan sige, at ofte når nogen er kritisk, eller måske ikke lige har der kan det være lige så meget med, at man ikke helt, måske lige har helt forstået på, hvad er det, man skal gøre, eller hvad er det, det går ud på. Så den her med lige nogle gange at få nogle små hvorfor på, eller et formål på, kan være rigtig, rigtig godt. Ja, og Anne-Sophie, det du skriver her i kommentarer, det kan jeg næsten lige sådan se for mig, den her med, at jo dygtigere og jo mere selvstændige børnene, de bliver, jo mere kan forældrene komme til at stå og snakke med hinanden, hvor det forstyrrer. Og man kan sige, enten kan man sige det, man kan gøre lidt nogle forskellige greb i det. Enten så kan vi sige den her med, prøv at lægge mærke til, når børnene nu kommer svømmende. Hvordan er det så? Hvad er det for et dyr? Eller sådan simpelthen sætte en øvelse op, hvor de bliver ind og bliver aktive. Det kan også være, at i stedet for, at de står og snakker med hinanden, vi kan bruge dem som nogle rekvisitter. Lidt ligesom det der eksempel, jeg havde med, at de skulle danne en tunnel. De får en konkret opgave. De står på en række og har akvormene med sig. Og lige pludselig så skal de svømme igennem dem. Det de snakker, det kan og hvis man har brug for det, hvad kan man sige, man har sat noget i gang og har brug for koncentration og ro, så den her med, jamen, jeg vil gerne have, at vi er helt stille nu og har fokus på det, børnene laver. Det kan godt være lidt forstyrrende, når der bliver for meget snak i krogene i forhold til, at børnene de ligesom skal have fokus på aktiviteten. Og jeg tror, hvis jeg havde generelt et hold med mange forældre, der snakker og forstyrrer, så ville jeg tænke ind den her med gæt en sang. Svøm som et dyr, mor og far skal gætte, eller altså give den nogle opgaver undervejs i den. Eller også nogle gange sige, at jeres vigtigste opgave nu, når vi skal dykke, det er at vurdere, hvad er det for en øvelse, der passer bedst til mit barn. Og også prøve at gå ind og se, skal det være nemmere eller sværere i dag i forhold til sidste gang. Fordi med det, så giver du også dem et opmærksomhedspunkt på, okay, jeg skal faktisk være opmærksom på mit barns signaler i dag, og jeg skal ind og se og blive en aktiv medspiller i det. Så måske også tænke nogle øvelser ind, hvor den del af det, den bliver vigtig.
er der meget snaks, og faktisk også den øvelse, vi havde med trylletrulle og rulleri, den her med, at man skal helt tæt, og man skal være helt stille, det kan også være en måde at skabe et magisk rum på. Det kan også være, at vi har sunget sådan noget, som der sad to katte på et bord, og så tæller vi, hvor mange børn har vi. De sidder på en stor madras, og så skal vi kravle ind under madrassen og lave noget, hvor vi synger lige så stille andet vers. Så på den måde kan vi også arbejde med, hvad kan man sige, med stillhed som et element til at fremme læring. Hvis der ikke er flere spørgsmål eller kommentarer, så tror jeg, det er ved at være tid til at sige tusind tak for et godt webinar og alt det, som I har budt ind med af både spørgsmål og kommentarer. Og kan faktisk også se, at der lige er kommet en her til sidst. Ja, og helt sikkert, Lotte, det er virkelig ærgerligt, at det her webinar det faldt sammen med Mette Frederiksens pressemeddelelse. Som vi startede med at sige, så er den kommet lidt i sidste øjeblik, og den del af det er, hvad kan man sige, ikke blevet koordineret i og med, at vi har sat webinaret op til at starte med det. Håber, du har fået noget ud af det, og ellers så er selve webinaret optaget, og du har mulighed for at høre eller genhøre det igen. Og fedt her, der er der et indspark, og det håber jeg, at Henrik kan notere også her, men at lave et oplæg om at udstikke i vand, hvordan man får integreret tumlingundervisningen. Og det er sikkert, hvordan børn, som er usikre i vand, hvordan man får dem integreret i undervisningen. Og der er der jo nogle af de ting, som lå lidt for eksempel i forhold til til dyk, hvor vi havde forskellige niveauer på. Har vi nogle børn, der er usikre, så kan der også være nogle børn, der svømmer måske mere med en akvaorm eller forældrehjælp, selvom de andre fireårige måske ikke gør det. Men vi har noteret mere den her med at få fokus på de usikre svømmere i det. Og ja, der findes også dem, som er udstikkere, altså dem, der måske, hvor aktiviteten ikke lige er ramt ind på deres niveau, som af forskellige årsager kan trække sig eller gå til og fra aktiviteten. Og deri, der ligger også noget, og det er jo meget det, der også handler om, hvordan kan vi differentiere i undervisning og i aktiviteterne, og måske også rumme den her med, at alle børn og voksne behøves måske ikke at lave præcis det samme på samme tidspunkt. Og fedt med din kommentar også, Heidi, den er med, at det kan være svært at vurdere, hvornår det er barnets behov eller forældrenes behov. Og nogle gange kan det endda også være et spørgsmål. Er det her Victorias behov, eller er det dit behov? Og der kan det ofte også være, at forældrene
hvis man selv er lidt usikker eller har andre ting i spil, faktisk også kan sige, at det er deres behov. Så det er i hvert fald også en måde at starte en dialog i stedet for at antage noget. Så den her med at spørge nysgerrigt ind i det er også der, hvor vi bliver klogere på, hvad er det, der er på spil, og hvordan er det, vi som undervisere kan tage højde for det i undervisningen. Og ja, en flot metafor også her fra mig, Britt, at børn er som popcorn. De får den samme varme, men popper på forskellige tidspunkter, og de er også klar på forskellige tidspunkter. Der kan også være de børn, der lige har brug for lige at observere lidt, inden man selv er klar til at gøre det. Nå, Anne, skal vi til at sige tak for i aften? Det tænker jeg. Tusind tak endnu en gang for et godt webinar, og forhåbentlig på gensyn til flere af jer på nogle af de kommende webinarer, og god påske. God påske derude, og glæder jeg mig til at se så mange af jer igen i morgen. Tak for i dag.